regneforskriften for en lineær funktion er y lige med ax plus b. Og man kan bruge det i virkeligheden ved for eksempel en taxatur. Hvis vi siger, at startgebyret er 30, og det koster 15 per kilometer, så A15, det er det tal, der varierer, og 30, det er den faste pris. Det vil sige, hvis man skal køre 5 km, så vil regneforskriften være 15 som er A, gange 5, fordi det var kilometer, vi kørte, plus 30, som er B, og det giver 105. Så det er egentlig bare at sætte tallene ind i RB. Nu vil jeg vise, hvad A og B betyder i koordinatsystemet. A, det er hældningen, og man kan se, at den er voksende, og det er den, fordi at her i regneforskriften, der det er et positivt tal, der står først som A. Og så har vi en anden hernede, hvor B, det er skæringen, og den er aftagende, fordi at herovre i regneforskriften, der det er et negativt tal, der står som A. Og man kan se, at den skærer i 2, og det er fordi, der i B herovre står 2. Og så har vi den sidste. Den er konstant, og det er den, fordi at A, det er 0. Så vil den altid være en lige streg.